Hvad så, hoveder? I dag der vil jeg mega gerne vise jer en video af en rigtig, rigtig spændende historie om skær torsdag og lang fredag. Det er mit kød, og det er mit blod. Jesus rejser sig fra bordet og lagde sin kjortel og tog sit klæde af og bandt om sig. Derefter begyndte han at vaske disciplenes fødder. Men produktionsholdet har simpelthen valgt, at det var Jesus fødder, der skulle vaskes i stedet. Men ja. Men denne underlige form for god stemning blev hurtigt reddet direkte ned fra hylderne og trampet på, for så blev Jesus skulle taget til fange. Som nok alle ved, så var det her, hvor Jesus han blev hængt op på korset og døde. Dø i din k***. Fortænd! Du har en mikrodil! Fucking dør langsomt, din lille kæreste. Som I kan se på det her pragteksemplar, så var folk rimelig glade for, at han blev hængt på det kors. Men det var alt for fortællingerne om skær torsdag og langfredag. Skal lige se en vild video af Søren.